Demoforsøg leverskål. Formålet med dette forsøg er, at vi skal omdanne brintoilte, hydrogenperoxid, til vand og ilt. Altså hvordan enzymer i lever omdanner brintoilte til vand og ilt. Hypotese. Hvis der er et enzym i leveren, bliver det nedbrudt. Dette kan vi se ved, at der dannes skum. Hvis der som sagt er enzymer i leveren, vil de katalysere den kemiske proces, så det sker hurtigere, hvilket også sker i celler og i kroppen. En vital proces bliver det kaldt. Hvert enzym har en bestemt funktion i forhold til deres strukturniveauer. Cirka 105 gram lever blendes sammen med en halv deciliter varmt vand i bærglasset. Et protein består af 50 til flere tusind aminosyrer, sat sammen i en lang kæde, hægtet sammen ved hjælp af peptidbindinger, hvor den først rigtig er et protein, når længden, form og funktion er endelig. Det er rækkefølgen af aminosyrer, der bestemmer, hvilken struktur og dermed funktion et protein får. Der dannes ilt på gasform, og for at se det bedre, tilsætter vi lidt sæbe. I bærglasset. Og der røres. Proteinets 4 strukturniveauer. Strukturen for et protein kan opdeles i 4 forskellige niveauer. Primære, sekundære, tertiære og kvaternære struktur. Primærstrukturen angiver rækkefølgen af aminosyrer i et protein. Det er en kæde af aminosyrer. Den sekundære består af 2 almindelige alfa-helix og beta-folieblad. I alfa-helix snor kæden sig i en spiralform. I beta-folieblad er kæden foldet parallelt. De tætte foldninger i begge strukturer gør, at der opstår talrige hydrogenbindinger, hvilket gør dem stabile. Tertiærstrukturen. Denne struktur beskriver proteinets form og hvordan aminosyrekæden er foldet sammen. Derudover viser strukturen, hvordan alfa-helixerne og beta-foliebladene er placeret i forhold til hinanden. Aminosyrekæden er pakket ind via ionbindinger og svovlbroer, der begge er stærke bindinger. En svovlbro er en kovalent binding og er med til at folde aminosyrekæden til en bestemt struktur til proteindannelse. Kvaternærstrukturen. Nogle enzymer består af flere polypeptidkæder. Placeringen af disse og deres tilkoblinger til hinanden kaldes kvaternærstrukturen. For eksempel hemoglobin. Der tilsættes en halv deciliter brintoilte i glasset. Yeah. Resultat: der dannes skum. Næsten alle proteiner består af aminosyrer og 4 strukturniveauer. Der findes 20 aminosyrer, som alle har en fælles grundstruktur. De er bygget op omkring et centralt kulstofatom, hvor der er bundet 4 fosfatgrupper til. Det, der gør en aminosyre speciel, altså polær, upolær, positivt ladet eller negativt ladet, er R, også kaldet radikalen. Det er den, der er den eneste forskel på aminosyrerne, fordi det er den, der bestemmer aminosyrenes særlige kemiske egenskaber. Aktiveringsenergi. I en proces skal molekylerne bruge energi for at få processen i gang. I den øverste kurve er der ikke tilsat et enzym. Et enzym nedsætter nemlig denne aktiveringsenergi, som den nederste kurve viser. Aktiveringsenergien er den energi, som substratmolekylerne i en kemisk proces behøver for at reagere og blive til et produktmolekyle. Den samlede energimængde er altid lavere i substratmolekylerne.
Dette energitab udgøres af varmeenergi. Et substrat er altså det molekyle, som et enzym virker på. Som den nederste kurve viser, medvirker enzymet til, at aktiveringsenergien bliver mindre. En katalysator er en substans, der øger hastigheden i en proces. En katalysator er derfor medspiller i en reaktion, hvor den har til opgave at få en reaktion til at foregå hurtigere, ved at give mulighed for, at reaktionen foregår med et lavere aktiveringsenergi. Dette muliggør også, at stoffet, der ellers ikke ville have reageret, vil gøre det. I aktiveringsenergiprocessen binder et enzym sig til et substrat. Dette er kaldet et aktivt center. Et enzym har kun én side, hvor den kan sættes sammen med et substrat. Enzymer i industrien. Når man har sukkersyge, har man brug for insulin, som man ikke selv kan producere. Derfor skal det tilføres andre steder fra. I dag gensplejser man bakterier, som kan skabe kunstige enzymer i kroppen, altså insulin. Konklusion. Som vi kunne se i forsøget, blev der dannet skum, fordi proteinet fra leveren bliver blæst op til skum af den dannede oxygen. Dette skete, fordi at brænduilte er giftigt for kroppens celler, og for at beskytte dem har de fleste organismer en gruppe katalaser, der er meget effektivt til at nedbryde brænduilte.